Jeg tror, de var selv stadigvæk kigger på, hvad det er, man kigger på boksen. Det er typisk af en mand at kigge på brugsanvisninger. Det er jeg sgu nødt til her. Men det skal være så nemt. Det er verdens nemmeste. Ligesom i kæmpe. Ja. Janus, var du interesseret i skroget? Jeg har lige taget en af. Ja. Skorpen. Skorpen? I hvad? Skrovet. Vil du koge funky? Nå, skrovet. Jeg hørte skorpe. Skal jeg smide ud, eller? Udvalg. Det er sådan noget, han siger, der aldrig bliver sådan skid. Nu begynder jeg at se fornuften i det. Jeg kan ikke se fornuften i det der. Men hvordan får man resten? Hvad så? Nå, så skal man bare rive. Eller hvad? Rive. Skal du bruge en gaffel også, eller hvad? Det begynder sgu da bare snart at blive avanceret. Ej, det er noget lort. Stop, mand. Ej, hvor er det dårligt. Vi skal bruge det der. Den anden her. Du klager lidt derovre. Det er da perfekt. Så skal du tage dem en af gangen. Kommer til at tage 100 år, jo. Du skal spise alle midterstykker. Jeg har også tænkt mig. Men vi har en halvanden times memory card tilbage. Det er en skive ad gangen. Kan man så ikke rive, eller hvad? Rive hvad? Jamen, Men du kan ikke få den til at køre ned, jo. Jeg kommer ikke ligesom ikke længere ned. Spis nu den der midt. Klart nu af, altså. Jeg må jo godt gemme det. Gemme hvad? Nå, du vil ikke gemme. det kan da ikke være rigtigt. Læs! Nå, okay, jeg stoler på dig. Nej, jeg gør det jo ikke. Det er jo sgu ret. En skive ad gangen. Det er sådan en tub. Hvorfor vælger man til det? Nå, du er inde, så døder det ikke. Nej. Hvad gik der galt der? Gik den i stykker? Det vil man ikke. Man skal jo sætte den i midten. Det gør det også. Hvis du skal have den tynd nok, kan du få 2 skiver ud af en omgang. Jeg synes, det er fantastisk. At de bliver skåret så fine stykker. Jeg synes, det er genialt. Jeg kan lige spise den her. Den er meget saftig. Den er helt Så rigtig. den vietnamesiske måde er den hurtigere. Hvordan er den vietnamesiske måde? Så du kender den anden, og så skal vi lige vise det. Jeg ved den anden. Asger! Du ved, hvor de er. Så bliver ikke siddende i midten. Den vietnamesiske måde er... Midterstykker. Cirka sådan her, ikke? Og så... Nej, det kan ikke. Bliver man ved hele vejen rundt. Ja. Og så skærer man den i. Så er det mange trekanter. Ja, det er det. Så laver man en slikkepind af den. Ja, Det det lyder bliver det også faktisk. forkert. Sådan. Det gør man. Men det er rigtigt. Og den er der sgu sød. Kan det? Og slå på fingrene. Yeah. I så fald ville den komme havne i en anden kategori under YouTube. Der må ikke være porno på YouTube. Må der ikke være porno? Det må godt, Hvis du men nu der er tog ikke. t-shirten af, så tror jeg, der vil være flere hits. Hvis jeg skal ananas i t-shirt. Skal jeg også slikke saften rent af. Så slikker Asger saften rent bagefter. Jeg vil bare gå under navnet Søde Safter. Prøv at lave umlaut, og så sige, kan I huske mig? Jeg må så give ham ham. Jeg må da så give her opfinderen her, at der kommer ikke skrald med på skiven. Det var det, han sagde. Det var det, han påstod. Der kommer ikke skrald på skiven. Hvem er det, der har besluttet at købe sådan en der? Det får du ikke mange point for. Det skal du vide. Nikolajs mor, vel? Ikke? Ved du hvad, jeg skal fortælle din mor, at I synes, at hun kommer med mange gode idéer. Det er godt. Gør du det? Hun er jo decideret
Hun har reddet os 2 gange i dag. Stegtermometer og en andenskære. Hvad skulle vi have gjort? Ellers Det vil jeg nok også lige sige, ikke? ikke Nu mangler vi bare for at bruge for barbecue boosteren. Ja. Det får vi brug for i morgen, vi skal grille. Ja, det er det. Det er godt, du koncentrerer dig. Du har ikke tunget noget i munden endnu. Men altså. Kom så. Problemet er lidt, Kom at så. Nu er det skævt. spydet i midten glider, som man siger. Problemet er, nu begynder dine fingre at være... Nu begynder dine fingre at være i vejen. Au, din lille finger. Au. Jeg kunne faktisk godt mærke det. Jeg kunne se det. Spydet i midten glider, som man siger. Kan du ikke lige lave en eller anden afsluttende bemærkning til seerne, der har fulgt det her i 6 minutter? Sådan skræller man en ananas nemt og effektivt, uden at der kommer blomster i